orkester. Der kan metal her altså ikke være rigtig sådan her. Selvom de har alle mulige forstærkere, og det er fuldstændig meget. Hvis man hører den her lyd, bliver man fuldstændig mærkeligt. Men jeg skal bare lige høre til, fordi alle spillede lyd. Det var jeg overhovedet i tvivl om. Det kunne jeg høre og se. Men du sagde faktisk, at alle instrumenter skulle spille. Ja. Jeg kunne ikke se nogen med det. Nej, det er faktisk rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Men det er fordi, at det skulle vi vente med, til man den der rampe med klaveret. Så derfor nu skal vi høre en, der skal spille på det klaver. Og han er faktisk ikke særlig gammel. Er det ikke sådan, at du skal præsentere? Jo, det vil jeg gerne. Det er en meget stor fornøjelse. Simpelthen, ikke? Jeg vil gerne præsentere Edward Sirhan, som nu vil spille tredje sats af Haydns klaverkoncert nummer 11 i D-dur. Lad os give en hånd.
aldrig hørt noget lignende. Hvor gammel er du? Jeg er 10 år. Du er 10 år gammel. Hold da op. Hvornår startede du med at spille klaver? Jeg er 6 år. Det vil sige, at du har spillet klaver i 4 år? Ja. Hvor mange timer har du gjort om dagen? Det er forskelligt. Er det 3-4 timer om dagen? Eller mere? Eller? Det ved jeg ikke. Nej. Har du tid til andre ting så? Laver du også noget andet så? Ja. Hvad laver du? Jeg spiller cello. Spiller du også cello? Jeg er helt sikker på, at vi kommer til at have noget til dig. Det er jeg overbevist om. Så jeg har sådan en gave til dig her, og det er sådan et gavekort, du kan bruge over på den anden side af gaden, der hedder DR-butikken. Og det er ikke en reklame. Men der kan du købe billetter til koncerter herinde, for eksempel, man kan også købe CD og sådan noget. Så tak fordi du kom. Det var meget dejligt at høre dig spille.